Så er det ved at være aftentid. Og frøerne, selv i regnvejr, ja, er jo naturligvis ude. Her på Grandvej nummer 8. Vi går stille og roligt over til huset, som vi har her. Nu vil jeg gå om og se, om det kun er frøerne, der er på vej i seng. Eller husets kanin også har valgt at sige tak for i dag. Kaninen følger jo ikke med, men har sendt god karma til vores lille hjem. Og vi har Sasha derinde. Og han ser lidt misfornøjet ud. Er ikke så begejstret for regnvejr. Men buret følger med. Er sat med 10 stolper. Og har vel en restlevetid, hvis man skulle tage en tilstandsrapport på, ja, vel 100 år. Gennemsnitlig levealder for en kanin er 9 år. Så jeg vil tro, små 10 kaniner kan det holde til endnu. Så, og ingen anmærkninger på kaninburet heller i tilstandsrapporten. Så det er klart, når Sasha nu flytter ud, som jeg er lidt bekymret for, om kan få det samme kaninbur det nye sted. Men det skal vi nok få fikset. Tak for jer.